Velkommen til den her video. I dag skal vi finde rundt i Boston. Lige nu står jeg ved Howard, og jeg har en statue i baggrunden. Ved du, hvad der er på statuen? Ja, der er en mand, der lavede noget, der offrede sig i 2. verdenskrig eller sådan noget. Det fedeste, der var på Howard, det var nok statuen, og så... Hvem var det en statue af, kan du huske? Det var en statue af ham, der har lavet Howard, opfundet Howard, og så var det ret sjovt at komme ind på, biblioteket, der hvor de kloge mennesker var, og så var det også ret fedt at se de der kloge mennesker, der kom forbi. Senere, der skal vi ned og se Boston mod TB. Ja, Tampa Bay, ikke? Ja, Og hvad er det for en Boston-kamp, vi skal se? det er... Hvad er det for en sport? Det er baseball. Det er baseball. Er det noget, man er glad for her i USA? Ja, meget. Meget. Og vi skal ind og se en kamp. Yes. Kan du huske, hvad parken hedder, der hvor vi skal ind og se den? Nej, Den hedder Fenway Park. Fenway Park, ja. Yep. Og den er meget berømt i USA. Ja, det er den. Meget. Meget. Kampen er lige gået i gang nu, og Boston ligger til at få det første point. Hej. Der er pause nu. Kampen begynder hjem lidt igen. Kampen men 1-0 til Boston. Og I kan få lidt mere information om kampen, når vi kommer lige om lidt. Kampen men 1-0 til Boston i går. Det var rigtig sjovt at være ude. Det var rigtig sjovt, på grund af, der var en, der lavede noget, som man kun kan gøre to gange. Der kun sker én gang hver andet år. Og hvad var det? Det var, at der var en, der slog, og så var der ingen, der kunne slå til bolden, imens han skød. Der var en, der kastede igennem hele kampen, ikke? Ja, og så uden at den anden fik point. Og nu skal vi snart til New York.